proces efter hver evig eneste bold, der er. At man løber på hver evig eneste bold, der er. Ikke træk dig, vel, Jennifer? Kom nu! Så pas lidt på, at der ikke bliver for meget los. Vi har haft lidt for mange, hvor at, bolden bare bliver losset ud over. Kom nu, vi kan altså godt spille os igennem den i stedet for. Ja, det er i hvert fald vigtigt også op foran der, for sideværks hele tiden, så I bliver spilbar, ikke også? Og hele tiden, hvis den ene øje indtil, så den anden bakker med ind lige på, så vi får den ind, og så kan vi lige nogle gode, lange, dybe afløbninger, så andre. Ikke for hårde. Ikke for hårde, vel? Hårde, ja, så kan I løbe på den.